Pindsvin! Regnen skyllede ned og drev de få folk, der var på alléen, ind under arkaderne. En tyk tåge havde lagt sig hen over byen og gjorde det ganske umuligt at se frem for sig. Pigen vaklede af udmattelse, i det hun sank ned på knæ og prøvede at ignorere kulden, der brændte hendes ansigt og på de dele af kroppen, der var nøgne. Op ad den lille lomme i sit grønne forklæde tog hun bundet med svovlstikker, trak en ud og tændte den. Hendes øjne stirrede ind i flammerne, som delte sig i 2, så 3, så 4, og foran sig så hun sit liv. Hun så sig selv chassere rundt om det store grantræ med sin moder i højre hånd og sin fader i den venstre. Hun lukkede øjnene for en kort stund. Et diminutivt smil spredte sig på hendes sprukne læber, og uden at bemærke, lod hun sig spænde ind i søvnens befriende net. Hvad hun ikke vidste var, at hun blev iagttaget. En ung nobel herre iklædt knæbukser og en kort monteret jakke i flamboyant stof havde fået øje på den lille spinkle skabning. Først troede han, at han havde fundet en livløs krop, men da han kom tættere på, bemærkede han den lille sky, som hendes ånde efterlod sig i kulden. Han fiskede en mønt op af sin på og placerede den i lommen på det grønne forklæde. Han stirrede på hende længe, alt imens frustrationen brændte i hans indre, og fortvivlelsen skyllede ind over ham som en mørk bølge. Han tog sin skræddersyede jakke af og lagde den, som den dækkede de 2 afmagrede pinde. Han var allerede sent på den, og tanken om hans magtesløse kone, som lå derhjemme, gjorde ham modfaldende. Det stod ham klart, at deres tid sammen sang på sidste vers. En septembernat var hun vågnet, feberramt og badet i sved, og derfor var hendes tilstand forværret. Det blodige opspyt og den konstante hoste var symptomer på aktiv tuberkulose. I det pigen åbnede sine øjne, så hun, at flammen var borte, og havde efterladt hendes hænder iskolde og røde. Hun bemærkede, at de små linjer i hendes hænder var blevet dybere, tillige med de fine linjer, der omkransede hendes øjne. Hun indså, at der var gået mange år, siden den lille pige havde holdt sin moder i hånden. Der var gået så mange år, at pigen i dag kunne have været hendes datter og hun moderen. Gaden lå mørk hen, og hendes hørelse alene sagde hende, at den var mennesketom. Stagerne, som før havde gjort hendes selskab, var fløjet sydpå, og i stedet for kragerne flyttet ind under halvtaget. Egosvin! Landskabet var sneklædt, og gadelamperne tilsvarende pakket ind i iskrystaller, som skinnede i solens stråler. Klokken slog 8, og med et begyndte vækkeuret at ringe.